Velkommen til Hæfke. Her er der plads til alle. Sådan her normal dag, første dag. Sindssygt. Det er illegalt. Hvad så? Herude kan man også bare sidde og slappe af, mens man laver sin ting. I stedet for at sidde i et proppet klasselokale. This how we do. Nobody do it like we do it. So show us the love. This is how we do. We make a movement like a fool. Det er så her med biologi. Og I kan se, der er alle mulige spændende udstoppede dyr. This how we do. Nobody do it like we do it. So show us the love. Fresh like him. Ja, det er det så kantine, hvor man kan spise frikaterne og blandt andet købe en cola og lidt andre lækkerier. Yes, og der er også morgenbasser til dem, der føler for det. Det er ret sygt. Ja, det er så her, hvor vi har idræt, hvis vi ikke er udenfor på FB's baner eller Frederiksberg Stadion. Som I kan se, så er det en rimelig stor idrætshal, så der er plads til mange. Og det her, det er så aflægen, hvor der bliver afholdt fælles arrangementer eller forskellige fester, eller når vi har for eksempel pervers på besøg, som vi havde i sidste uge. Det var alt, hvad vi havde til jer her fra Frederiksberg Gymnasium. Tusind tak, fordi I ville komme. Håber, vi ses igen. Drake family in the slums, selling that one hand on my I was selling to Master P was saying, buck past the